Hej, så er jeg tilbage her i episode 7 af spillerkarrieren her, nu hvor vi er i Nürnberg, og vi skal simpelthen til at spille mod Bayern München. Jeg vil sige, at jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvordan den her kampen går. Vi skal lige her, tror jeg. Bayern, de skal spille deres sorte. Jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvordan kampen den går, fordi det er virkelig noget, det her. Det, altså ja, det er til Bayern, så nej, jeg gider ikke væk med det lort. Åh, oh, det regner. Åh, oh, det er godt. Det er fucking godt. Man får lov til at starte med bolden, kan jeg se. Det er altså noget. Kom så, kom så, Bayern. Ref! Det er også en mærkelig måde at lægge bolden til, på, til mig, synes jeg. Robben, oh dear. Fuck en drømmestart, mand. Kæft en drømmestart, det der. Hold nu kæft, mand. Jesus Christ, altså. Hvad fuck sker der? Det var sgu da noget af en drømmestart, det der, kan man sige. Score 1-0 til 1-0 mod Bayern efter fucking 3-4 minutter over den under. Det er sgu da meget godt. No, ref. Thank God. Ui, giv mig et frispark, mand. Shit, det ligger godt, den der. Ja, det var så ikke lige der, den skulle ligge, men fair nok. Få noget styr på den. Vi skal fandme ikke have leveren til at løbe alene mod mål. Det er ikke en skide god idé. Det plejer som regel at være en gal, synes jeg. Dammit. Fuldslående der. Talentfuld dribler. Ej. Får jeg også skills nu, alt muligt spændende. Bliver jo sindssygt OP det her. Godt det der. Vi skal lige spare lidt på kræfterne. Åh, det er godt. Åh, thank God. Jamen, det skulle jeg sgu da efter fjerne hjørne. Jeg håber på, at Nøjer ville gå bredt. Eller måske kalde det. Gå over til det fjerne hjørne. Og åbne det plads. Nej, Robben, lad være. Robben, no. Det er godt. Du, we so lucky. 1-0 først alder over. Det er sgu da meget godt. Ej, er der nogle highlights? Det ser ud til at være et godt highlight, det der. Ej, folk. Kæmpe mål. Åh, det er godt. Kom nu, drenge. Hvornår når efter 4 minutter? Jo. Det er desværre vigtigt. Ej, men for helvede, så lad det være. Så lad det være. Det er da irriterende, det der.
kan du nok gå forbi alligevel. Oh, det er godt. No, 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 for fuck's sake. Dammit. Dammit fucking Silva, altså. Pik lort. Ej, det er også, hvad laver de, altså. Bullshit. Very much bullshit. Hvorfor? Du skal lægge den på den måde der, for helvede, Sjøb, din... Eller hvad fanden er du hedder? Kan du ikke lade være med det? Balancere. Hold nu op, vi skal op, vi skal frem, vi skal vinde. Vi skal ud over stepperne, eller hvad man skal sige. Kom så. Nej. Oh. No, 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 no. Det er godt. No, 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 no. Oh. Fuck sack. Kom nu lige, drenge. 1-1 mod FC Bayern. Jeg vil sige, det er udmærket. Som sagt, bevares, jeg vil gerne have vundet, men 1-1 mod Bayern München er altså også et rigtig godt resultat. Jeg vil sige, fair nok, de stiller heller ikke 100% deres bedste hold, men... Ej, langærmet trøje, ud i regnen. Skort afløbende. Jo, jo, det går der fremad. Ja. Yeah. Nøjeredning. Det vil du skal gå væk. Kan du ikke lade, kan du bare lade mig score i én kamp, altså? Det ville da være fantastisk dejligt, hvis du bare lod mig score i én kamp, især mod mig. Og mod næste kamp, den må du gerne score i. Så er det blevet tid til at vende hjem til Wolfsburg igen. Eller vende hjem og vende hjem, det ved jeg ikke, man kalder det. Altså, spil mod Wolfsburg igen, skal vi ikke sige det sådan. Wolfmøbel skal have de blive. Altså, de vinder, når de er de der trøje, så de skal have... De der trøje, de er forfærdelig grimme, så dem skal de have. Det er lige noget for dem, tror jeg. Det tror jeg, det er. Avanceret aflevering langs jorden. Nope. Shit, I'm scared. Og Arnold. Og Kroosup som striker, jo jo. De følger heller ikke lige for at bruge bænden, åbenbart. De kan heller ikke lide ham. Godt, det der. Det er sådan lidt lige nu, hvem skal man hæppe på? Altså. Det er jo trods alt det hold, jeg skal tilbage til, så det vil også være ondt, hvis de får en lortesæson. Og jeg så ikke har mulighed for at nå at blive solgt i næste transfervindue, når jeg kommer ven hjem, eller i næste sommers transfervindue. Hvis jeg ikke når at blive solgt til en anden klub der, så jeg skal blive i Wolfsburg, så er det også ærgerligt, hvis de har haft en rigtig lortesæson, efter jeg forlod dem. Men selvfølgelig vil jeg hellere selv være med til at vinde en trofæ eller et eller andet, eller vinde en præmie, hvad som kalder det her. Pause 0-0. Har vi overhovedet haft nogen chance på mål, altså? Det var forfærdeligt. Forfærdeligt kamp. Bayern vinder 1-0 over Dortmund. Fedt, fedt, fedt. Kamp faktisk. Lad gå nu tilbage. Sådan her. Fuck en lortekamp, når man ser på statistikken her. Der er ingen, der har haft nogen skud på mål, altså. For satan, hold nu kæft. Pinligt, pinligt, pinligt. Man kan selvfølgelig også sige, det viser også bare, at det er to meget tætte hold. At vi så er den, der primært har stået og været forsvaret og sådan en helt anden ting. Jamen for helvede, kan I ikke lade være? Kan I ikke bare lade med at løbe ind i mig, når vi giver den op? For satan, altså. Oi. Ref, you stupid cunt. Dammit! Dammit! Fucking Silva. Skal vi se. Ja, han når sgu for hænderne på den. Jeg tror sgu den var inden for mål om, hvis det var et... Hvad fuck laver min spiller helt herop?
Nå, nu er den dummeste, jeg længere set det der. Hvad fanden skulle min spiller lave helt derude? Dammit! Ej, jeg tænkte, nu ville jeg ikke kalde på den bare for en enkelt gang skyld, men jeg skulle nok have kaldt på den igen der. Hvis han lige kunne have lagt den ind til mig, der havde fandme været kongen. Kæft, det er skidt det der. Åh, men for satan, hvorfor kommer resten holdet ikke med, altså? Dommer? Tak. Åh, shit. Niklas Bender. Gul kort. No. Kender vi ikke noget til. Skub op for satan. Oh, det er godt. Kom nu, drenge. Tag nu lidt sammen for satan også altså. Kom til Gepard. Dammit for satan altså. Dommer! Amen for helvede, mand. Scheisse, er der scheisse. Amen for helvede, mand. Det kræfter mig så lige meget, altså. 2 uafgjorte i træk. Det er noget pæs. Ja. Scheisse også. Det der koster i tabellen, tror jeg sgu. Åh, bare vand 3-1. Det er ikke godt nok. Vand 5 i virkeligheden. Nå, lad os lige se, hvad. Tabel. Selvfølgelig kan man sige, at både Bayern og Nürnberg, vi spiller uafgjort med, så... Jeg siger, hvem har vi bag os? Schalke, hvis de vinder, så er de oppe på 12, så de er stadig ikke op til os. Ah, det ligger da bare godt med, synes jeg. Selvfølgelig Leverkusen kan trække det fra nu, men udover det, så ligger vi sgu meget godt med. Et point fra både Wolfsburg og Bayern, det er sgu da meget godt. Det synes jeg i hvert fald, det er. Men ja, jeg kort den her, så hvis I synes godt om det at lave, så husk at subscribe og like, og så ses vi næste gang.